3, 2, 1. Slå! Fuck. Det er bare en sit, man, det her, det er sådan, jeg skal. Du har også fået en lille smule på dig. Men det er storebrors jakke. Lige... Der har været avocadostenen. Så du har faktisk ret. Ja. Igen. Det er den ældste. Ja. Den ældste er den klogeste. Ja. Den tykkeste.